Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi Fortnite, og det går med det her fine Fondok-skin, sammen med Bimse og Fondok. Og jeg har været lidt glad, fordi jeg viste dem det her for en tid siden, at det kom i shoppen på et tidspunkt. Og du var meget hype for, fordi så har han sit eget skin i Fortnite i princippet, og simpelthen ikke glad til ham, men så alligevel lidt. For han er jo en and. Han er en sjov and, så det er ham. Så det spiller vi lidt med i dag, og vi har faktisk nogle meget grinerende games, og bare sjove momenter. Vi mobbede Bimse lidt, det drillede Fondok lidt. Det var meget grinerende. Men ja, det spiller vi simpelthen med i dag. En anden ting, det skal jeg lige, jeg skal lige save her, åbenbart. Det er den nye der. Jeg skal også lige sige tak. Så må jeg gå ind på den her. Jeg har simpelthen fået det her skin i lille påskeæg af Cylon. Så mange tak for det. Både tak, og også lidt, fordi jeg er rigtig glad for det, men jeg havde ikke noget pickaxe eller rap, der passede til. Så er jeg nødt til at bruge V-Box på at købe det her rap her. Og så en pickaxe også, når jeg havde noget, der passede til. Så både tak, men også tak, fordi at jeg også skal bruge flere V-Box. Nej, jeg er glad. Det er mega fint skin. Jeg kan godt lide de her pastelfarver her. Jeg overvejede selv at købe det i sin tid, dengang det kom ud. Men hvis jeg havde det, der mindede lidt om det der Bunny Moon, så tænkte jeg, at det var ikke så nødvendigt for mig at købe det. Men nu har jeg fået det, og det er jeg også glad for. Så mange tak for det. Men lad os komme videre, og lad os komme i gang med nogle games. Ej, Bimse, du tager den sammen. Nej! Bimse! Du skifter. Jeg er altid blodhjælp. Nej, Bimse. Du skifter. Oh my god. Dips. Åh. Oh. Ej, nu har Fondok, hvad farve er du? Jeg skal være gul. Så kører altså, jeg har titlen. Altså, ja, jeg har titlen til i morgen. Det bliver sygt fedt. De har tilføjet mig i Fortnite. Altså, det er fantastisk. Ja, det er. Den er ikke dum. Den ligger lige til højre ben. Fondok skin. Fondok skin. Oh my god. Jeg fik en god kommentar. Ja. Jeg synes, den var pishamrende sjov. I skal lige høre den. Jeg skal lige finde den igen. Hvis jeg kan. Kan jeg? Var den her kommentar på din livestream, hvor der var noget med, at du krammede en Iron Golem? Var den? Det så her godt. Jeg lød ikke lidt mærke til. Jeg var inde og se den, og så gik jeg lidt ud. Og så jeg, den var slut. Og så tænkte jeg, jeg går lige ind og ser, om du er inde med at dø i den. Så går jeg derind, og ser jeg bare. Det eneste jeg ser, det er en hest på taget, og så går du ned til en Iron Golem, der ligner har måske 1 HP eller sådan noget tilbage. Og så tænker jeg, du ved godt, du er på hard, du skal ikke slå den. og så går du hen, slår den, og så skader den bare 6 hjerter, bare flask. Og så tænker jeg, er du nu? Jeg fundet, du er skøn. Vi er enige om, at altså, man får alle farverne. Du får alle farverne, jo. Okay, Jamen, vi klikker jo bare purchase på Fondok-skinnet. Jeg har købt kold til en der i, og så kommer der sådan en af 4 farver for 800. Tag nogle vinger på. Har du vinger, Fondok? Det har du nok ikke. Skal ud og flyve. På anden, ikke? Jeg skal jo have guldvingerne. Man kan også rocke den her, om du har den her. Den her. Quack, quack, pack. Jeg har trykket ready. Quack, pack. Vi kommer ind i en match, kan du så tage det, du gør? Nå, for søren da! Hvad er mit skin? Du er blå i mig, Bims. Bare rolig. Jamen, men hvorfor er den gul oppe i deroppe? Det er fordi, sådan er det altid mit slægt. De der selectable styles der. Der har den altid den originale. Er det en ikon, eller hvad? Nej, du overhaler mig! Jeg kan også lige køre den her. Det er ikke det, du måske. Vi skal have den der bedst. Nej, hvor er det? Ja, tak! Nå. Hvor skal sådan nogle... Ja, hvor skal jeg ind og hen? Hvor skal sådan nogle ducklings som også lande? Altså? Det er vel frenzy. Er det? Det er vel ender, er det? Ja, ender på gården. Ja, det giver god mening. Skarf, yes. Ja, der får jeg en grøn pistol. Jeg skulle lige sige, at det er skinnet, der skaber lock, men nej. Det tror jeg altså heller ikke. Ja, altså, jeg tror, du er ret i, at de kan nok gøre det sådan, lave flere skins, eller have idéer til skins, som der kunne være sjovt at putte ind i spillet, men som bare ikke sådan når med i den sæson, men så kommer det er vist den der kat, den der bosskat, noget her, den var vist leaked for flere seasons siden. Så det er et gammelt skin på den måde, den der kat der, at det er en designer på Twitter, der har lavet den. Så det, han har nok designet den for lang tid siden, og så har de så valgt at tilføje den nu, fordi den passede ind. Kønne med den Fortnite-viden. Jamen, jeg bruger meget Twitter, og der er mange sådan, designer, der laver koncept til skins. Det her, guys. Hvor er du henne? Hvor er du der?
Wow. Det er for et naturligt habitat, det der. Ja. Yay. Her bliver jeg resten af gennem. Jeg smører mig baner. Det her, det er altså en bedre e-mail til det. Hvad er det med ender at gøre? Det er ikke en ting. Så er den her bage, og så... Kunne det ikke være sjovt, bare en hel game bare? Bare gå rundt om en eller anden... Ja, mig og Kølle kom ret langt. Ja, det ja, er det rigtigt. Nogen, som lader os løbe. Fanden var godt en finder en par bly og smadrer sår lige. Ja. Wow. Kommer her, det er så for vores Jeg tror allerede, jeg ved, hvad Kølle svømmer. Jo, ja, det er egentlig godt. Ja, det er jo. Hvad er det, at jeg skal se de der challenges? Så må du klare, så må du klare dem, så er de der ikke mere. Det er smart. Bag at sidde med en heavy-sniper. Kan nok ham med heavy-sniperen. Den sidste, han er her. Han er død. Sådan, man. Let's go. Quack, quack. De døde til nogle ender. Quack, quack. Tænk at dø til fonden, der. Ej, det er man med benet. Ej. Tænk at dø til tre af dem. Double up på... Hvem, så nu kan vi også synge mit navn af Fondok. Ja, det er ikke så meget autotune. Ej, det er rigtigt. Okay. Ja, de... Okay, en har... Ja, de sidder med på sniper derovre og båler. Du er nok ham. Du er nok. Ej, jeg er død igen. What? 274 meter, Fondok. Det var... Ja, jeg stod også meget stille. Jeg havde ikke set, han var landet, ham den anden. Men ja, Bimse er en laser. Ja, oh. Jeg tror, du skal bygge en væg. Det er ikke sjovt. Nu er du har Fondok skin på, så er du nødt til at gøre, hvad Fondok siger jo, kan man sige. Sure. Nej. Nej, det er lige præcis... Men man, de er jo ude af zonen derovre. Ikke det, hvad jeg siger. Jeg måske gøre, hvad Fondok siger. Årh, bygge derovre. Det er sådan, der havde Fondok også gjort. Oh. Ja, lige får jeg til den, det er fint. Og så skal du blame Bloom. Ej, bullet er en G. Nå, bullet er en G. Ej, den bullet er en G. Okay. Jeg sagde, du skulle sætte den væk. Altid lyt til Fondok, Bimse. Hvad hedder det der spil som alle, eller det der brætspil der? Hedder det ikke det? Nej, Dungeons and Dragons. Nå. Jeg ved ikke, hvad det er. Dungeons and Dragons. Det er sådan et spil, hvor man skal lave sig rigtig meget ind i, Bimse. Og finde på, så er der en, der er sådan en spilmaster. Ligesom spilmester Martin fra Barda. Og så skal han sådan finde på en historie. Jeg har aldrig spillet det. Bimse, han er sådan en, som kan godt kunne finde på at være en af de der børn i Barda. Åh, det er sjovt, fordi det er sandt. Han er toxic. Men true. Ja. Hej. Det er mig fra Barda. Ja. Så Fondok, hvad gør du, når du skal lave damer? Jeg går ned til dammen og fisker efter sild. Han er sjov, fordi det er sådan. Så er så bare det. Oh my. Der er folk inde på midten. Ja, mit blum fungerer, ikke? Undskyld, bullet er en G. Bullet er en G. Så kan jeg ikke bygge. Fucking hell. Ej, jeg hader, der er så mange steder, man ikke kan bygge. Og det er hans væg, han blev væk der, okay. Okay, det var hans væg. Bimse pisser på dem. Ej, det ser dumt ud. Er det jo sådan, at nu bestemmer nummer 3 for en dog, som er Bimse? Okay, jeg kan godt lide nummer 2. Det er jeg glad for. Jamen altså, det er jo bare det drengen, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja, han har slet ikke til at høre det. Åbenbart ikke. Ej. For jamen, hele. Så lad os bare lande retail. Okay. Han skal have meget drik. Han var tørst. Han er en tørste dreng. Fanden, han er dernede. Spændende. Man bliver sgu også tørst på sådan en rollespil til eventyr, så jeg brejder ham, ikke? Jeg skal drikkes nogle liter vand. Skal jeg. Hey, Bimse. Jo. Vi er nede ved retail. Ja, jamen, jeg hygger et eller andet. Pas på katten på vejen.
Katten? Ja, den der var på båden. Den er... Der. Hvor den rykker? Jeg skal lige ned og ælde den. Ja, det gør jeg. Hvad? Hallo? Bare lige drille lidt. Der er et medkit her, hvis det er. Hvordan gjorde du det? Jeg kastede bare sådan en bounce pad der, så jeg har punet det op i luften. Nå, så er du ikke bounce paden, jeg kom op i luften af? Nej, det var mig, der var op i luften, så hiver det op. Nå, på den måde. Jeg tænkte, hvordan fuglen fik det, den der gør skade. Det er magi. Har du nakket katten, Bimse? Jeg kan ikke finde. Nå. Hvad er den sidder og græder i det hjørne? Jamen, det tror jeg, jeg kan bare blive ved den. Ej. Bimse, havde du ikke 200? Nej. Den triple headshotter mig. What the fuck? Bimse, jeg nåede ikke engang at se den, så hoppede jeg ud over kanten, og så sagde jeg bare duk. What the fuck? Åh, det er træls, at ikke kan danse på dig. Det kunne også have været genialt, sådan lige kunne lige el danse lidt der, det. Ja, ind i bygningen. Ej, hvor kunne det være sjovt, hvis kønner var afsted. Prøv at gå ind og fight ham. Okay. Nej, prøv at vente. Prøv at fight ham. Ja, gå ind og fight ham, kønner. Og nok. Men det er det der, jeg gjorde. Jeg går ind, lige da jeg ser ham, så vender han sig bare rundt og bare duk. Så er jeg 30 OP. Hvad du laver? Og et skud tilbage i hans magasin. Jeg skal nok hvad stopper bare Ole. Jeg hygger mig. Har vi ser nogen? Ja, lad os gøre det. Okay, men så er planen simpelthen. Lige så snart vi får øje på nogen, ikke også? Så launcher vi lige... Altså, så launcher vi bare direkte ind i hovedet på dem. Så det du siger, det er, at vi skal angribe? Jamen, var den dårlig. Ja, var rigtig dårlig. Det var meningen. Ja. Jeg har spillet meget med Co-test på det sidste. Ah. Ja, det er der, det kommer fra. No. Haha. Forstår du den først nu? Nej. Er det som i anden? Ja, nemlig. Ja. Du er fandme hurtig i dag. Oh, de helikopterer det. Kom. Fløj de ikke afsted? Oh, de er i helikopteren. Der er også en i en båd. Jamen, der er også en i en båd. En ram 35. En headshot er 80. Og nu prøver jeg at PG mig. Lige lade være med det. Der er også et hold hernede. Vi er i midten af alt. Ja. Skaldet. Et HP nok. Der er en her i midt HP. Lige første ham der. Hvordan er han ikke død? Helt ærligt. 37. Oh my god. Fuck, jeg kædder så meget om her. Ja. Jeg kan sgu i den her. Skaldet. Hvordan er folk ikke ude endnu? Jamen, der er en med her. Unknocked. Nej, der er en med ind i busken med mig. Fuck, mand, det var forvirrende, det der. Nice. Jeg ved ikke, hvad du skulle til for det der, men det så her nice ud, Vimsen. Bare rundt. Det var fordi, jeg prøvede at gå over til mit billede, og så klikkede jeg, og så slog den 0-0. Det var også, der var en flue, der lige generede dig. Dumme flue. Lidt overskud, der har været sådan 9 grader. Nå, hos os har det været 17 grader. Okay. Fucking varm, det var så varmt der. Der er en gal med forskel, mand. Welcome to Denmark. Yeah. We have very great weather, yes. We have all the weather. All the weather in the whole world. Du ved, nogle af os går i skole, og så er der andre, som Bimse, som spiller rollespil. I den mørke skov, du må ikke være med, før du får lov. Jeg skyder trollerne med min jakkevær. Det er et papgevær, det er ikke papgevær, det går, det er papgevær.
Det ja, det er voldeligt, hvis du har et jagtgevær i. Ja, pap, det er godt, det er faktisk. Det er sådan et rollespil, bare tager rigtig jagtgevær med. Så man vidste mig. Ja, det er nok papgevær. Ja, det er nok. Hvad laver du, Emil, mand? Du dræbt Jens. Er du rigtig sindssyg? Jeg har ingen skid andet en burst. Jamen, jeg har også en burst. Jeg har også en burst. Oh. De tre burst-gitters. Og er det gæt et godt navn, det er det. Ja, ikke forveksle med de tre burst-gitters. for det er vi også jo. Nej, han fik mig, mand. Han har en shotgun. Oh, fucking hell. Hey, wait, hey, min box. What the f... Han kom ind i min box, ham der. Okay, skide godt. Kæmpe klods af Bimse Gaming! Bimse! Jeg går, du skal skynde dig lidt, hvis du også skal have fondokskår. Nej, det er mit kort, der ikke er langt for. Okay, nevermind. Ja. Har du 15 bandager, eller hvad? Lige det gråt. 2. Hvad? Godt, to. Godt. Skide godt, du. Nå, prøver du at joke? Nå, sorry, ja, det var så dårligt, at jeg slet ikke opfattede det. Åh, nu. Ja. Ej, det er ikke lige... Ja. Han er hæsset. Oj! Der slår jeg lige controller-hacken til. Damn. Det er jeg sgu ked af, min ven. En laser. Wow, ja. En laser. En sword skin. Det er en LHP nok. Bimse flækker. Skal. Åh, shit, jeg har ikke... Eller en klamat sidder der. Åh, den er sød, når man markerer den. Åh. Der er fight hernede. Okay. Jeg tager lige den her lama, inden jeg gør noget. Jeg vil ikke have nogle crash pads med mit magiske trick. Ej, det er måske også en god idé, jeg ikke har det. Jeg har ramt 150 derinde. En på mig, en på mig. Ja, men der er hele holdet her. Hvorfor skal de bare ind i min boks i dag? Det vil de gerne, det er hyggeligt. Det var da helt vildt. Og ham med grappler, han er high. Ja, hvor kommer der en mand. Han har også drumgun, ham mand. Okay, fucking. Ja, der er to på mig. Den ene har en grappler, den anden har en drumgun. Der er tre på mig. Okay. Jeg tror de har både drumgunen, AR'en og grappleren. Ja. Fucking L, mand. Og der er nogle fluer, der skal nakkes her, eller hvad? Ej, så er de inde i bygningen. Jeg skal lige reload. Lige reload her, tak. Tak. Ej, jeg fik noget reload. This is what you came for. Jeg ved ikke, hvad de synger. jeg kan faktisk aldrig... Jeg kan ikke nogen hele sange, tror jeg. Jeg kan sådan nogle små linjer fra forskellige sange. Jeg hører ikke så meget musik i min frihed, så ikke... Frihed. Min frihed. Min fritid, siger jeg. Frihed. Nå, okay. Der gør jeg det heller ikke. En på Bimse. Han er skaldet, Bimse. Han er ramt... han er 1 HP, han er knocked. Du ved godt, hvad jeg skal. Han er lige ved. Ja, det gjorde han. Ja, jeg er ret sikker på, at der var en derinde. For når du er ret, der var en hernede. Hvad er det? Der er en gnome. En gnome? Ja. Er det den der, hvor man startede og lort der? Ja, er det sådan, ja. Der er en gnome herovre. Så, nu har jeg spadet ham ind. Nu gør han ingenting. Har du set med? Jeg fik en plan, hvad var han? Jamen, det er den, ja, det her. Så kan du se, så er der sådan nogle krukker der. Og så får man et halvt level ved at klare det, så det er ikke worth. Altså, fanden, der prøver du at få mig dræbt, eller hvad? Nej. Der må lige være ødelægge mit liv, den der. Det havde sgu været trist. Man kan ikke ødelægge kaos. Wow. Wow. Wow, det var han har skaldet ham, det er han nok.
Han har skaldet ham der sidste år. Han er et HP, en mand nok. Det er ikke gode spillere, dem her. Den sidste. Ham har Vimpe styr på. Jeg ved godt, de er ikke rigtig godt, men de er jo ikke særlig gode spillere. What the fuck, de har mange ting jo. What? Han var stacked ham her. Ja, det er dem her derovre også. Han havde 4 sløbfisk, og, eller 3 sløbfisk og 4 flopper. Han skulle bare vinde en heal off. What the hell? Ham her andet også bare 3 af de der things flopper der. Ja, yeah, jeg har... What the fuck? Holy shit. De har... De var klar til endgame, dem her. De skulle bare vinde en heal off. Skalle. Nå. Nice. Der er en eller anden laser oppe af dig. Der kan man skjolde. Ej, ind i den box, han er fandme low. En nok. Nice. Det var kaninen, eller hvad? Kaninen er low. Han er knocked. Så der er en mand. En tilbage, ja. Op, oppe. Tjekker 33, han er ikke mere skjold. Han er grappler. Eller det er Bimse. Nej. Okay. Så boys. This is the one. This is the one. Kom så bare, Bimse, do it to him. Hvor er han? Han er inde. Inde i boksen. Han er oppe. Nice. Ja, tak. Very good. Woo! Boom. The Fondogs winners. 3 gange Fondog. Ja, tak. Oh, jeg skal den her vej. Okay. Farvel. Hvorfor gør den her? Okay. Jeg crapwalker lige ude i siden. Eller ude af stormen. What the fuck? Okay, det har jeg ikke prøvet før.